God aften og velkommen til Det Lyserøde Køkken. Mit navn er Didi Cantarella, og i dag får jeg besøg af en vidunderlig kunstner fra Værløse. Vi skal lave noget spændende kreationer sammen, og gæsten kommer her. Giv en hånd til Baba! Hej! Hej Didi! Og tak fordi jeg måtte komme ind her i Det Lyserøde Køkken. Ja, tak. Jeg har en gave med til dig. Du har en gave med. Den grimme ælling. Den grimme ælling. Ej, det passer jo meget flot. Godt med alt det, vi skal snakke om i dag. Altså, fordi jeg er den grimme ælling? Ja, det er du jo også. Nogle gange kan du vel føle dig som en, det gør jeg. Og så skal man huske at kigge sig i spejlet og sige, jeg er en smuk svane. Svanen. Udenpå og indeni. Du laver kunst? Ja, jeg arbejder som kunstner. Mine budskaber i min kunst handler om, at vi skal være gode ved hinanden. Vi skal acceptere hinanden, hinandens forskelligheder. Og med den her plakat, jeg har med til dig i dag, det handler om den der følelse, vi alle sammen kan have med, at vi ikke er gode nok. Vi bliver set forkert på af andre, vi føler os forkert i samfundet. Og så den der tanke om at lige huske, at man er god nok, som man er. Det er altså ens indre værdier. Jamen, tusind tak. Hvor jamen, værsgo. Jamen, og nu skal vi jo til at lave kage. Så jeg har nemlig spurgt AI om, hvad skal jeg lave for sådan en kunstner? Og den har altså foreslået, at vi skal lave en layered kage, som bliver dækket med fondant. Og så skal vi faktisk male og faktisk kreere en af dine billeder. Eller et nyt billede, sådan, okay. Så vi så laver noget kunst sammen. Ja. Så vi ligesom forener det her kunst og kage. Det lyder spændende. Så det vi har her, det er, at... vi har noget fondant. Altså kage, det er jo ikke lige det, jeg er vant til at bage. Men hvor kommer din inspiration egentlig fra? Jamen, det kan lyde underligt, men det kommer indenfra. Jeg er et meget spirituelt menneske. Ja. Og sådan meget følende i forhold til mennesker og hvad der sker omkring mig. Så når jeg sidder og arbejder, så kommer tingene egentlig sådan meget nemt til mig. Altså jeg vil sige det sådan, hvis du lægger et lærred foran mig lige nu, så ja. Vil jeg... kunne begynde med det samme. Det vi skal til at starte med, det er, at vi faktisk skal have kagerullet den her ud her. Uh-huh. Hvis nu, at vi hjælpes ad med at holde og rulle. Okay, du holder, jeg ruller. Og den skal jo så være... Så altså, hvor stor en kage er det, vi vil lave? Det er en stor kage. Hvor mange timer har vi til det her? Vi har ikke så mange timer. hvor mange år har du malet og tegnet? Jamen altså, jeg har været kreativ, siden jeg var barn, men har faktisk holdt det hemmeligt, så det har kun været min nærmeste familie, der har vidst, at jeg Hvorfor var kreativ. Hvorfor har du holdt det hemmeligt? Jamen, fordi jeg så det ikke som værende noget specielt. Det var bare noget, jeg hyggede mig med, og en verden, jeg kunne fordybe mig i og få ro. Om jeg tegnede eller modellerede små æren, som jeg legede med, eller hvad små jeg nu æren. Gjorde. Kan du huske det der gamle modellervoks? Ja. Det var så fedt at modellere i. Det har jeg modelleret meget i. Hvad skal det være ovenpå? Det er nemlig rigtigt, fordi jeg har jo nemlig snydt lidt i forvejen. Det er jeg glad for. Jeg har nemlig bagt og end noget, jeg tænkte, det her det passer jo perfekt til dig. Gør det? Dine billeder er jo meget sådan drømmende, så derfor har jeg lavet en drømmekage. Selvfølgelig. Ja, så hvis nu vi løfter her, og så tager vi kagen her. Ja. Sådan der. Er det så den pæne overflade, eller skal vi have den vendt? Den skal jo sådan nok vendes. Det er vel fint nok, fordi hvis vi får den der på, så... Skal vi så have den vendt igen? Så vender vi den her sådan her. Mm. Og ej, så... nu skal vi virkelig koncentrere os, hva'? Ved du, at vi skulle have haft en mane til? Fordi nu er du det samme udgangspunkt som før. Vi er ikke kommet videre. Vi har kun vendt den. Der var sådan lidt Storm P over det der. Sådan, hvor det hele bliver lidt besværligt. Den her, den virker til at være meget lige, ikke? Sådan her. Jo. Hvad er det vildeste, du har lavet? Det vildeste kunstværk? Den vildeste eller yndlingskreation, du har lavet? Men jeg vil nok sige, at det største projekt, jeg har gang i, det er et kunstværk, der hedder Circle of Life, som er sådan et kunstværk, som jeg også kalder mit vokseværk, fordi det er et kunstværk, der skal blive ved med at vokse resten af mit liv. Det består af en masse, 7-8 eller sådan noget, mannequin-dukker indtil videre, som er bemalet eller dekoreret. Og så er der en kronhjort i fuld størrelse og en brændeovn. Og så en brændeovn. Og så kan man sige, hvordan hænger det sammen? Og det handler om, at det er et kunstværk, der handler om livet og døden. Så alle de her figurer i mit kunstværk, de har blade på det ene ben og hav på det andet, som symboliserer det der med, at vi alle sammen vi kommer af jorden, og det er ligesom her, vi lever vores liv, indtil på et tidspunkt tiden render ud, og vi dør. Og så i det her kunstværk er der også en urne,
Og den symboliserer så døden, men det skal være på sådan en positiv måde. Altså, jeg vil gerne skildre døden på en positiv måde, sådan en mere spirituel måde. Og så den her urne, den, når jeg engang dør, så slutter mit kunstværk, for så kan jeg jo ikke lave mere. Og så skal jeg ned i den her urne, så kunstværket er færdigt, når jeg ligger i urnen. Så det er nok det vildeste kunstværk. Det, og det altså, bliver ved. Det er jo en helt sådan børnehistorie, kan man også lave. Ja. Det ville da være super smukt at lave. Og så kunne du endda, at du kunne lave som malebog og sådan nogle ting. Ja, jeg laver tegninger, som børn kan male, og som i øvrigt alle skoler og alle er velkommen til at skrive til mig for at få. Okay, så det vi skal, det er jo, vi skal jo så have det her fra ovenpå. Så nu skal vi... Sådan der. Du. Okay, prøv lige at tjekke, hvor lige det her, det faktisk er lagt på. Ved du, jeg er virkelig glad for, at det er dig, der gjorde det der. Voila! Okay, jeg har købt sådan en her. Det er et strygjern til. Gør man bare det, sådan her. Jeg tror faktisk bare, det er sådan. Altså, jeg er ret overrasket over, hvor godt det faktisk går med det her fondant. Jeg har været virkelig sådan nervous wreck, fordi sådan, jeg har bare set så mange sådan altså, jeg har godt set den måske. Jeg sådan altså, jeg synes, du har et talent fin, ikke? For det men, her, altså. Altså, jeg har ingen idé om, hvad jeg laver, men og, det ser ellers ud, som om du har prøvet det, det før. Og det er jo lidt det med, sådan, med kunst. Nogle gange, så skal man jo bare sådan prøve sig frem, ja, for at se, at det overhovedet ikke virker. Og andre gange, så kan man altså være pisseheldig, og så er det bare helt perfekt. Jamen, så synes jeg, for at bruge dine egne ord, så synes jeg, vi er pisseheldige lige nu. Nu ved jeg, hvem jeg skal have fat i, hvis jeg skal lave kager, hvor der skal kunst på. Who you gonna call? Diddy Cantarella! Diddy. Det. Godt, så bytter vi plads. Det tror jeg, det er godt. Der er jo faktisk en sang, hvor det bliver sunget. Ej, det synger ikke så godt. Men det... Så er vi tilbage, og det var meningen, at vi skulle til at lave noget glasur. Men du fik jo ligesom en god idé, at, bare, at vi faktisk bare bruger frugtfarven her til at male direkte. Så væk med lasuren. Væk med lasuren. Så kan vi lave en lille palette. Oh ja. Okay, vi har paletten, yes. Og nu skal vi altså nej, til se, hvad jeg lavede. Her. Det ser ikke så farverigt ud, som jeg egentlig havde håbet på. Nej, og jeg ved heller ikke, om man faktisk kan bruge de her farver til at male. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Det er jo faktisk lidt sjovt, fordi jeg kan ikke farvelære. Jeg er jo autodidakt 100%. Jeg har aldrig modtaget nogen former for undervisning, hverken inden for kunst eller farvelære. Og så laver du sådan noget som det der? Ja. Og det er det, der er så vildt, fordi der er folk, der spørger mig, vil du ikke undervise? Jeg siger, det kan jeg ikke. Jeg ved, komplementærfarven til rød, det er grøn, og der stopper det. Jeg laver jo bare en streg, og så tænker jeg... Så laver jeg også. Så ser vi, hvad der kommer ud af de her ting. Jeg er jo tegner, så jeg kommer altid lidt til kort, når det er pensler. Det vil sige, det, jeg har siddet mest med, det har jo været det, jeg vil kalde tegneredskaber. Og det er der, jeg har min sirlighed, og det er der, jeg har min kontrol. Altså, jeg er utrolig kontrolleret, når jeg sidder og arbejder. Jeg er jo altså med detaljer og hvad jeg kan ramme, og hvor hurtigt jeg arbejder. Hvor når det er en pensel, så er det en anden teknik. Er det en giraf? Et eller andet dyr. Et eller andet dyr. Et fabeldyr? Ja. Du har været i Kamerun? Ja. Jeg har boet 4 år i Kamerun, i Centralafrika. Jamen, jeg boede i Belgien, og så havde jeg... En veninde, som holdt sådan noget party, hvor der var en masse afrikanere med. Og de lavede så mange sjove ting, og så blev jeg meget interesseret i det afrikanske. De var så fra det, der tidligere hed Zaire. Og så tænkte jeg, jeg vil gerne til Afrika. Mm. Så jamen, hvad skal jeg så? Og jeg prøvede at finde på alt muligt. Men, altså, jeg var selv ude i, om jeg skulle tage ud med nogen, der missionerede, bare for jeg kunne komme afsted. Jeg skulle finde alt muligt. Så møder jeg en i byen, en kameruner, som siger til mig, hvis du vil til Afrika, skal du tage til Kamerun. Det er Afrika i miniatyr. Der er steppe, der er savanne, der er regnskov, og der er ikke noget krig. Du kan bare bo hos mine forældre et år. Så tænker jeg, okay, det tager vi lige med et gram salt, det her. Så arbejdede jeg på et lobbyistkontor, og var der egentlig det her, som kendte en kameruner over fra Europakommissionen. Og denne her kameruner skyldte danskeren en tjeneste. Og så siger danskeren, den tjeneste skal være, at han skal hjælpe dig til Kamerun. Og så satte han mig i forbindelse med en mand, der havde arbejdet på ambassaden, Kameruns ambassade i Belgien i 13 år, men nu var kommet tilbage til Kamerun og skulle være borgmester der. Og så tager jeg ind i kommissionen og mødes med borgmesteren, og så siger han, jamen, du må gerne komme og arbejde for mig på det her bystyre. Du får ikke nogen penge for det, men hvis min kone siger okay til det, så spiser du og bor hos os. Jeg tænker, fint. Nu kan jeg komme til Afrika. Men altså, jeg fandt jo så ud af, at jeg var en del af noget valgpropaganda, og jeg havde jo ikke rigtig lyst til at være hos ham mere. Så fandt jeg ud af, at jeg kunne læse journalistik i hovedstaden.
så var det sådan, at da jeg kom ned hos borgmesteren, så lavede han sådan et fint arrangement for mig, hvor der kom alle de fine mennesker fra byen til middag og skulle møde mig, og jeg ved ikke hvorfor. Altså, jeg var 23 år gammel, jeg havde en kontoruddannelse. Og så ved bordet kommer jeg til at sidde ved siden af en mand, og jeg sidder bare smalltalker, og så siger jeg til ham, nå, hvad laver du så? Og så begynder hele bordet bare at grine, og så viser det sig, at han er præfekt. Og for ligesom, det er, hvis du har præsidenten, så har man guvernøren, og så har man fire præfekter, han var så en af dem. Han blev faktisk nærmest som en far for mig, så da jeg står der og finder ud af, at jeg gerne vil læse journalistik, så er jeg taget over til ham, og jeg sidder og græder hos ham, fordi den her borgmester er ikke sød ved mig. Og så siger han så, ved du hvad, jeg har studeret med ham, der er direktør for journalistuddannelsen i hovedstaden, det var 500 km væk, så kan jeg tage ned og snakke med ham og høre, hvad der skal til, for at du kan blive optaget. Og det gjorde han, han tog afsted, og så kom han tilbage en uges tid efter, så siger han, du kan faktisk godt blive optaget på det her studie, men du skal kunne fransk. Så når jeg mødte folk, og de snakkede til mig på fransk eller på engelsk, så sagde jeg, je ne parle pas anglais, je parle seulement français. Altså, jeg taler ikke engelsk, jeg taler kun fransk. Og så på den måde tvang jeg mig selv til at lære fransk. Og så endte jeg med at blive optaget på studiet, og så gennemførte jeg det på 3 år, som landets første hvide, kan man vel sige. Det er vel egentlig det. Europæer. Alt inden for mennesker med min hudfarve. Altså, du har jo den vildeste historie. Ja. Altså sådan, altså... Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Altså, jeg er bare sådan... Jeg lytter bare, og bare synes, det er simpelthen så spændende. Altså, jeg elsker bare livet. Altså, jeg elsker de muligheder, livet giver. Og det der med, når man tør springe ud i det, så får man bare nogle helt andre oplevelser. Altså, det var ikke sådan her, jeg havde forestillet mig. Heller ikke mig. At det skulle se ud. Jeg har lavet 2D'er for Didi, og så tænker jeg, så kan vi lige lave sådan en... Så skal jeg prøve. Og så det her, der kommer aldrig til at stå bag kager, så kan du se det? Der står bak. Sådan. Ej, hvor er det kønt. Vi har simpelthen fået lavet noget kunst. Lignende. Vi rydder lige op, og så skal vi lige smage på min hjemmebagte kage. Ja da! Det tager vi da i hvert fald. Så er vi tilbage. Vi har fået kagen gjort flot og fint her. Jeg opdagede, der var glimmer. Det har Didi holdt hemmeligt for mig. Jamen altså. Så nu... Okay. Så tager jeg lige lidt krybben ud over det hele. Ud over det hele. Det er flot. Altså, det var ikke sådan her, jeg sådan havde forestillet mig det, men jeg synes faktisk, at den kan noget. Og jeg tænker, det kunne være rigtig, rigtig fint tryk på en t-shirt. Ja, og ja. Oh, ja. Men nu skal vi altså til at smage denne her kage. Og det var ned igennem det hele her. Ned igennem. Ned igennem fondanten. Ja. Jeg holder lige på den her ende, når jeg ligger på gulvet. Altså. Ej, mand. Hallo. Bagdysten, go home. Der er meget guf på den her bandit. Det er ikke så ringe. Jamen, lad os smage på den. Skal vi smage og bare for tusind tak for at være kommet herind og give dig tid til at komme ind i det lyserøde køkken og lave noget anden form for kunst. Og tak fordi jeg måtte være med. Jeg har virkelig glædet mig. Jeg gør bare, ej, bare roligt. Det gør jeg ikke, det gør jeg ikke. Se, det røg jeg af. Selvfølgelig røg det af. Ej, det farver lidt. Ej, det er godt der. Det er altså lækkert. Det er sådan, man skal til at lave et drømmekage. Det tror jeg. Fordi de bliver kæres drømmekage i lavkage. Lidt lang. Det er i hvert fald lidt, den kommer til at hedde. Vi ses igen i næste uge. Tak for i aften, og tak for mad. Hej hej, og tak. Og der er også helt blå over det hele.